How? Hey, punk ass gangsters, what you looking at? You think you can front with me? You better watch your back, because I have a lot of guns and I can shoot them good. I'm a menace from society, a boy on the hood. I'm invincible like Bruce Willis in the movie Invincible. I'm invisible like, well, I'm not really. Yeah. Den unikke trådløse teknologi viser, hvor du skal børste. Og hvis du trykker for hårdt, tilpasser den hastigheden for at sikre en endnu bedre børstning. Vi kalder den for børsternes konge, og den giver dig et vindende smil. Can we turn the AC up? I'm dying back here. It's on. Can't you feel it? Can you feel that? Oh. Jeff, eat a Snickers. Den er i gang. Ja, men hvad fanden skal jeg sige så noget? Ja, lige præcis. Bare fyld den af. Fyld den af. Fyld den af. Nej, jeg kan ikke sige noget. Bussemænd. Sådan der. Bussemænd igen. Sådan der. Bussemænd. Forklar. Ja. Den er grøn, og så er den gul i midten, og så smager den saltet. Nej. Forklar om vores blog. Om vores blog? Vi sidder sådan lidt og tegner og sådan der. Har vi nogen blog? Jeg har ikke nogen blog. Har vi nogen blog? Vi har ikke nogen blog. Vi har en næse med. Vi har en næse. Har vi nogen blog? Nej. Ja. Har vi nogen blog? Vi har ikke nogen blog. Forklar om vores blog. Vi har ikke nogen blog. Har vi nogen blog? Vi har en skør blog. Vi har en crazy blog. Forklar om vores blog. Vi har ikke nogen blog. Har vi ikke nogen blog? Vi har... 2 minutter tilbage. Og jeg skal fylde den af i 2 minutter, eller hvad? Ja. Bussemand. Ej, okay, mand. Ej, jeg kan ikke finde ud af sådan noget der. Teach my lesson.